Vi er Morten Andersen og Kasper Eskud, og vi vil lave udledningen af andengradsligningen, hvor vi finder x, og hvor vi isolerer x. Og det vi starter med, det er, at vi på alle ledene dividerer med a, og det kan vi se her, hvor ax i anden det bliver til x i anden, og bx det bliver til b divideret med ax. Ja, herefter så lægger vi parentes b divideret med a i anden. Nej, hvad hedder det? 2a i anden. Det lægger vi til på begge sider, og så trækker vi c divideret med a fra på begge sider. Og derved så kommer det til at se sådan her ud. Herefter så bruger vi et matematisk trick, hvor vi ved, at når vi har kvadraten på første led og kvadraten på anden led plus det dobbelte produkt, så kan vi sætte det i parentes og i anden. Og det er det vi gør her, hvor x plus b divideret med 2a i anden bliver lige med b divideret med 2a i anden minus c divideret med a. Og så ganger vi den der i anden ud, så det kommer til at stå sådan her. Og her har vi så også fundet en fælles nævner på det her over på den højre side af lighedstegnet. Og så fra det her trin og så til det her trin, der sætter vi kvadratråd, fordi at jeg får at finde ud af det, og så det her plus minus det opstår ved, at der kan være to resultater ud fra den her andengradsligning. Og så fra det her trin til det næste trin, der skal vi have b plus 2a flyttet over på den rigtige side af lighedstegnet, så vi har isoleret 6. Og det gør vi på den her måde. Og så bliver det så til minus b divideret med 2a plus minus resten. Og det kan vi så forkorte endnu mere, så det bliver til sådan her. Så vi har fået isoleret isoleret x, hvor vi har resten til at stå, hvor vi har fundet en fælles nævner.